Crewet betyder rigtig meget for mig, fordi at jeg har fået rigtig meget opbakning og støtte og inspiration og alle mulige forskellige ting fra crewet. Derfor er jeg rigtig stolt over at være deres crewmate. Mit forhold til crewet det er rigtig godt, fordi at, vi har et meget tæt sammenhold, og vi træner rigtig ofte, og vi har det altid meget sjovt, når vi træner. Så selvom vi er meget seriøse, så er der også plads til, at vi kan have det sjovt. Vi er brødre og søskende alle sammen, og vi har et rigtig godt forhold til mit crew. Og vi har det skide sjovt alle sammen. Vi er sammen næsten hver dag. Rigtig mange ting giver mig inspiration. Altså når jeg ser folk danse, det giver mig inspiration. Og altså når jeg, specielt rigtig meget, når jeg ser nogle nybegyndere danse, så kommer jeg til at tænke på, da jeg var nybegynder, og hvordan jeg har udviklet mig. Og så kommer jeg bare til at tænke på, at jeg bare vil udvikle mig endnu mere og fortsætte. Hører musik for eksempel, ikke? Det er fedt, den at spille på guitar eller et eller andet. Det inspirerer mig, og så begynder jeg at finde på nogle af mine egne moves og sådan noget der. De har jo virkelig udviklet sig meget. De har rykket sig, de er meget mere individualister, men kan samtidig også være sammen om et hold. Og man kan også noget solo, så det er super fedt. Crewet betyder rigtig meget, for efter jeg startede på crewet, der synes jeg selv, jeg har fået større indsigt i dans. Før der var det sådan, det var bare noget, jeg gjorde for sjov-agtigt, men nu begynder jeg også at træne op til sådan at være med i battles og alt muligt, man føler, synes jeg i hvert fald, at man har fået sådan en familie ved siden af sin rigtige familie, fordi at vi hænger så meget ud sammen, og altså vi kan fortælle hinanden rigtig meget, og ja, det er sådan, det føles rigtig godt, når man tager afsted sammen til battles, for eksempel, for man føler ligesom, at man kommer for at vise det, man kan, men man har også sådan, sin familie bag, så man føler sig mere tryg, når de også er med. Det, der inspirerer mig mere, det er at få ungerne væk fra gaden. At de får en hobby, men på en god måde, det vil sige. Det er en hobby, som de måske kan leve af. Alle kan lære at danse. Nogle kan selvfølgelig være bedre end andre. Det er jo klart, at nogle har nogle forcer, og så er der nogen, der er bedre til tennis eller whatever eller andet. Men jeg tror, alle kan lære at danse. Det er et spørgsmål om selvfølgelig, som du siger, motivation og motivere dig. Så har du motivation til det, så er det jo bare at gå på. Min motivation er, at jeg vil gerne dele, hvad jeg har lært, fordi dans er meget småt her i vores by. Og det ses ikke så ofte, selvom vi har mange danseskoler og sådan noget, men de er meget indlukket. Og jeg vil gerne have, ligesom min egen dansetræner, som jeg har lært dans fra, at dans i Helsingør, det bliver meget større. At det måske kunne komme til at blive lige så stort som det, vi har inde i København og i Aarhus og sådan noget. Fordi vi har en lille by, der sker ikke så meget, så vi prøver at åbne op for flere muligheder for de unge. Så vi har valgt, at dans skulle være en af tingene. Dans betyder rigtig meget for mig, fordi at det er en måde at sådan, hvad man siger, hvis man er ked af det, så kan jeg godt lide at danse, for så kan man sådan få følelserne ud, uden at sådan, altså ligesom min måde at få følelserne ud på, i stedet for eksempel, ikke i stedet for at snakke om det, men for eksempel hvis man er aggressiv, så er det bedre at få det ud gennem dansen end andre ting. Og ja, det betyder fællesskab, for mig er det, at selvom masser af folk ikke kender hinanden, så for eksempel når man mødes til battles og sådan noget, så altså på en eller anden måde så kender vi alle sammen hinanden, fordi vi laver de samme ting, og altså vi ved, hvad det betyder, når vi danser, og ja, det er ikke så forskelligt i sidste ende. Jeg har hele tiden haft lyst til at lave crew, og så har jeg haft nogle af eleverne i 2 år, nogle i 1 år og nogle i 4 år. Og så her sidste år fik jeg idé til at bygge Superbad Crew op, fordi jeg synes, de holdt godt sammen, de arbejder godt sammen, og Helsingør mangler et crew. Så det er derfor, jeg kom op med Superbad. Jeg har altid savnet, at vi ikke havde mulighed for at lave det så meget heroppe i Nordsjælland, at lave crew, fordi det er en fed måde at udvikle sig på, og have nogen at danse med. For man bliver ved med, der vil altid være en, der er bedre end sig selv.
Så man vil altid kunne udvikle sig og lære lidt, og så kan man måske noget, han ikke kan, og så kan man lære, eller hun, og så kan man lære hinanden, at det er en super fed måde at udvikle sig på, at have nogen at træne med. Helt klart.